Tusind tak for den fantastiske introduktion. Wow, hvor er I henne? Kan du ikke se, hvor vi er kommet hen? Zoologisk have? Nej, det er ikke, det er ikke en zoologisk have. Jeg kan se en gorilla. Det er ikke en gorilla. Seriøst? Ja, det er ikke en gorilla. Er du sikker? Jeg er ret sikker. Det er Claus. Wow. Han er godt nok grøn. Nej, så. Undskyld, Claus. Kan du godt sige undskyld? Okay. Undskyld, det er du grim. Nej, så undskyld. Ved I hvad? Vi er kommet her en dag, fordi vi skal synge en lille sang. Det er jo synge med. Og den her sang... Nej, hun er lækker. Den her sang, vi skal synge, den kender I måske... Lækker. Den her sang kender I måske, fordi det er en klassiker. Lækker! Hvad laver du? Ja, hende der dernede, hun er lækker. Er det Karin, du har fået øje på? Jo. Kari. Hedder du Karina? Nej, lækker. Okay, lad lige Karin være. Okay. Jeg skal lige præsentere det næste nummer. Se, det her nummer, vi skal synge, det kender I måske. Hvad? Lad hende være. Okay, hvor er du sur. Jeg er ikke sur. Sur er skid. Det her nummer, vi skal synge... Skal vi kysse? Nej, prøv nu at høre her. Undskyld, Kai. Undskyld. Du skal bare... Øjeblik. Vi er snart klar. Sådan der. Nej, hun er så lækker. Jamen, lad hende lige være. Jeg er en hund, der kysser den tunge. Nej, stop så. Prøv lige at høre. Skal du have en tunge slasker? Nej, prøv at høre. Charlie, sådan taler man altså ikke til damer. Gør han ikke? Nej, sådan taler man altså ikke til damer. Hvad gør han så? Ved du ikke, hvordan man taler til damer? Næ. Okay, prøv lige at høre her. Du kunne jo starte med at invitere Karin ud, for eksempel. Nå ja, det kunne jeg gøre, ja. Karin! Ud! Ej. Skrød! Nej, prøv... Så lad hende lige være. Jeg tror bare, at hun fatter ikke en skid. Prøv at høre, nu står hun og klukker. Har du ægløsning? Nej, stop så. Så kan jeg gøre, hun kan gokke. Nej, prøv. Familieshow det her. Ved I hvad, jeg tror bare, vi synger sangen. Maestro, please. Så. Du starter, Peter. Jeg starter, så. Held og lykke. Tak skal du have. Så. Jeg skal starte. Der sidder en vogse i det vindue. Oh. En sjov lille lårende fyr. Oh, Gud. Hvad koster den vogse i det vindue? Skide dyr. Jeg håber, den ikke er for dyr. Så din tur. Har du glemt teksten? Nej, jeg kan ikke huske den. Syng et eller andet. Okay. Jeg kender et hjols, der hedder Peter. Han står lige ved siden af nej. Han hatter jo ikke en neder. Og han er et kæmpe stort kvej. de må I meget undskylde. Ved I hvad? Jeg tager... Charlie, prøv lige at høre efter. Nu synes jeg... Charlie. Hvad laver du? Jeg lytter. Hvad du lytter efter? Det her er dit lejret klotte! Med damer og herrer, Charlie! Tak skal I have! Hej, hej! Elsker dig, Karin. Ring til dig.